Island står med en kæmpe gæld, og mange islændinge finder det urimeligt, at de skal betale regningen for nogle få personers grådighed. En af dem er forfatteren Einar Már Guðmundsson, der i en ny bog kalder de islandske rigmænd for landsforrædere og kræver konfiskation af deres formuer. Vi gidsler på verdenskapitalismens politistation, for den regning, der blev efterladt på dens restaurant, er så stor, at ingen kan betale den. De drømte om at blive de rigeste i verden, men i dag står islændingene med en gæld, der overstiger tyskernes efter 2. verdenskrig. Den internationale valutafond og den islandske stat har sendt milliardregningen videre til skatteborgerne, men det er urimeligt, mener den prisbelønnede forfatter Einar Már Guðmundsson. Man kan betragte grådigheden som en narkomani, et konstant forbrug, hvor imaginære penge bliver sprøjtet ind i det økonomiske system. Guðmundsson mener, at politikere og erhvervsfolk hjalp hinanden til at berige sig selv i en grad, så de pludselig var i stand til at opkøbe virksomheder som Magasin, Sterling og Hotel d'Angleterre. Det store problem, som skabte den samfundstilstand, som vi oplever, altså det er ægteskabet mellem de rige finansfyrster og politikerne. Og det er derfor, altså politikerne snork så på sin vagt. Altså. Rigmændene investerede for lånte penge og har med god støtte fra en række nu krakkede banker gældsat den islandske nation. Derfor finder Guðmundsson det urimeligt, at islændingene skal straffes kollektivt. Finansfyrsternes begrundelse for deres urimeligt høje lønninger var, at de havde så stort et ansvar at bære. Jamen, så er det da bare at tage dem på ordet og lade dem stå ved det ansvar. Dermed velkommen til dig, Carsten Valdring. Du følger islandsk økonomi. Hvem er det egentlig, som bærer ansvaret for krisen på Island? Jamen, det er jo rigtigt, at det er en kombination af nogle politikere og nogle institutioner, der har fejlet, noget finanstilsyn, der har fejlet, og så som har lavet nogle mennesker løbe derudad og tage en masse risici, som i sidste ende blev taget på skatteydernes regning. Men har forfatteren her, Einar Már Guðmundsson, en pointe i, at det er urimeligt, at islændinge de nu bliver straffet kollektivt? Det er et meget godt spørgsmål. Altså, hvor skal man placere aben? Det har været til selvbord, og man kan sige, at det er så dem, der hjælper sig selv til at tage til selvbordet, eller er det dem, der stiller til selvbordet frem, der har ansvaret i den sidste ende, og det kan jeg sådan set ikke afgøre. Men det korte og lange, det er, at man kan sige, at islændinge har jo selv valgt nogle politikere og accepteret et system, som ikke har været i stand til at lave ordentlige institutioner, der kunne holde øje med bankerne for eksempel. Og der må man jo pege på den politiske elite først og fremmest, vil jeg sige. Nu er det jo et meget lille samfund, og man kan sige, man leder efter syndebukke i øjeblikket, og de her islandske rigmænd, de kommer jo automatisk frem, kan man sige, men de har jo tilsyneladende ikke gjort noget ulovligt. Er det overhovedet realistisk at konfiskere deres ejendomme, som Einar Már Guðmundsson også foreslår? Det ved jeg ikke. Et parlament under konstitutionen kan jo beslutte, hvad det nu beslutter. Man kan sige, at retspolitisk er det jo altid et problem at begynde at lave lovgivning med tilbagevirkende kraft, ikke? Og gøre noget ulovligt, som ikke var ulovligt på handlingstidspunktet, er altid et problem. Så på den måde er det jo nok svært at komme efter de her mennesker. Man kan vel også sige, at det er jo i en sidste ende af det system, der har svigtet, der ligger nedenunder. Ikke? Det er jo ikke tilfældet på Island, det er sket det her. Der er jo ikke sket en tilsvarende svigt, i samme grad i hvert fald, andre steder end på Island. Så det du dermed siger, det er, at islændinge i virkeligheden selv er skyld i den skæbne, de har fået? Jeg ved i hvert fald, man kan i hvert fald sige det så langt, at islændingene selv undervejs fik nogle advarselssignaler. Der blev også sagt nogle ting udefra, og der var stærkt modstand mod at lytte i de år, der gik op til den her implosion. Og i den forstand, så er der vel også et ansvar, som er meget bredt i den islandske befolkning og i de offentlige medier og blandt politikerne. Så lyder jeg altså fra Carsten Valdring. Tak for det.